Velkommen til Bock & Vandværk. Bock & Vandværk er et forbrugerejet vandværk stiftet i 1905. Siden 2014 har vi investeret ca. 27 millioner kroner, hvoraf størstedelen er i ledningsnettet. Vores primære mål er at opretholde et stort forsyningssikkerhed til glæde for vores forbrugere, samtidig med at minimere vores ledningstab. Et tab, som gennem årene har været stigende, og som toppede i 2010 med et ledningstab på ca. 9%. I arbejdet med at minimere ledningstabet har Bock & Vandværk valgt at montere Kampstrup elektroniske vandmåle. Og i år 2014 begyndte vi monteringen af Multicall 21, og senere er vi overgået til Flow IQ 2200, som jo er Kampstrups nyeste måler, der kan lytte ud i ledningsnettet. Ved overgangen til Kampstrups målersystem er det blevet meget nemmere at indsamle målerdata for forbrugerne, og når vi sammenholder disse data med data fra måleren monteret på vores udpumpning, så har vi et hurtigt overblik over vores ledningstab. I 2018 var ledningstab således faldet til 1,6%, og i 2019 1,7%. Et meget lavt ledningstab. I forbindelse med årsaflæsningen 2020 var vi naturligvis spændte på ledningstabet. Til vores store overraskelse var dette tal steget til 3,7%. Og det skal lige nævnes i den forbindelse, at siden juli 2019 har det været næsten umuligt løbende at kontrollere en lille stigning i nattimeforbrug, da de to vandværker, som er nødforsynet, de aftager 10-12 kubikmeter per time døgnet rundt. Ja, så havde vi egentlig ingen anelse om, hvor vi skulle begynde at lede efter utæthed. Vi vidste heller ikke, om det var én utæthed eller det var flere små siver, og det er næsten en umulig opgave at gå i gang med. Men med hjælp fra Kampstrup og Kampstrup softwareprogram Lead Detector fandt vi frem til en måler, som gennem nogle måneder havde udsendt et stigende støjtal. Da entreprenøret havde gravet ned i ca. 40 cm dybde, begyndte vandet at vælte frem i udgravningen. PL-røret det bærer tydelige tegn på at være klemt, og vi kan tydeligt se revnen med et vandtab på 1,3-1,5 kubikmeter i timen i flere måneder. Og vi må sige, at uden hjælp fra Kampstrups nye smarte Flow IQ 2200 vandmåler som deres lead detector, havde vi haft meget, meget svært ved at finde en lækage i netop det område, som er færdigrenoveret. Jeg vil gå så langsomt til at sige, at det havde været et af de aller sidste steder, vi ville have let efter en lækage.